tilbage her til Alderslund, hvor vi lige har fået trækket lidt luft ned i lungerne, og så er vi altså klar til det næste spændende program, vi skal igennem. Det er en B-klassekamp først, og så har vi tre A-klassekampe, som vi glæder os rigtig meget til. Men inden vi når så langt, så er jeg rigtig hjertelig velkommen til dig, Peder Jensen. Du har lige tid til at kigge forbi. Hvordan har kroppen det, du lige ved at ringe? Den har fint. Der er stadig masser af adrenalin i kroppen, så jeg kan ikke mærke noget endnu. Det kommer lidt senere. Tag os lige igennem kampen, Peder, fordi du fortæller selv i dit kort, du har skrevet til os, at du er langsom starter. Fornemmer du også selv, at du får en lidt langsom start? Ja, den var rigtig langsom i dag, synes jeg. Men det er også det, man skal passe på, fordi det er nogle farlige ære, man er op imod. Så jeg bruger det sådan, så selvfølgelig til at læse lidt, ikke? Vi ser dig på skærmen. Kan du prøve at sætte lidt ord på? Jo, altså det der, hvor jeg får gang i min boksning der, og så begynder han altså at blive ramt. Og lidt backspinning kick til her også, ikke? Ja, og så prøver jeg selvfølgelig at undvige, så jeg ikke selv bliver ramt. Men ja, det gik godt efter anden runde, vil jeg sige. Der overtager jeg. Ja, jeg er også enig med Peder der. Altså, vi stod også og snakkede om det før, at tredje runde var tæt, men jeg synes, du kommer stærkt igen i tredje runde og hiver den hjem. Og fjerde runde hiver du også hjem uden tvivl. Og femte runde igen, altså så jeg synes du vinder, altså det må jeg sige. Jo, tak. Er du skuffet? Nej, altså det sker. Dommerstemmer kan altid gå nogle sjove veje også, hvor de sidder henne i forhold til fejlen, ikke? Så de kan se nogle forskellige ting. Så det er en del af gamen. Hvordan var din egen fornemmelse, der bliver ringet af for sidste gang? Jeg føler helt klart, at jeg har vundet den efter de tre sidste runder. Og det er også den fornemmelse, du så? Ja, det var også den fornemmelse, jeg sagde med inden at dommerstemmerne havde vist deres stemmer op. Der sagde jeg også, at du vinder, altså. Men du ved, det snakkede vi også lidt om, det der med, at nogle gange dommerne kan godt læse, at Peder bliver ramt lidt mere, end du egentlig gør. Jo. Fordi du er god til at læse af på slagene, ikke? Altså, ja. Så. Jo, jeg har altid været god til at undvige, lige siden jeg var lille dreng med snibbold på Grønland, så det er noget, jeg stadig har. Så. Hvor meget kender du til din modstander, Julian Fældgaard fra Sverige? Absolut intet. Og er du også bevidst, at du måske ikke får så meget? Ja, jeg går ikke op i det. Jeg tænker, det er en mand, to arme, to ben. Så det kan ikke være så vildt. Vi sidder her og snakker om, at han kan spille en betydning, men han er 8 år yngre end dig. Ja, nej, jeg har grønlandske gener, så det gør ikke noget. Vi kan også Eskimoen her, der selv har skrevet det til os. Men en god teknik, du også har bedre derinde, er det noget, du har arbejdet på mange år? Jo, altså det må man sige, efterhånden er jeg mange år. Altså min boksning har jeg arbejdet på, siden jeg begyndte. For jeg var god med benene til at starte med, men ingen boksning, så den er kommet. Hvis vi lige skal se lidt frem de næste fire meget, meget interessante kampe. Først så lægger vi ud med Nicolai Thy, som møder ham gerne inden for England. Hvordan ser du Nicolai Thys chance af den kamp? Nicolai er en utrolig dygtig fighter, og han har et stort arsenal af våben. Så jeg håber og tror, at han vinder, men selvfølgelig, man ved aldrig, med de der fra England, de er også gode, og fra Holland også. Og så har vi Ali Yusir, der møder Dechimar Poriel fra Holland. Ali, ham satte sig på tart. Han er ung bulgar, der er heroppe og bor med sin kæreste, så han er for vild, så han skal nok tage den. Og så er der også en af aftenens helt store kampe, Johannes Bakke, som vi har været i indledningerprogrammet, og så møder Jan Petro fra England, ja. Også en svær kamp fra Johannes. Det er det helt sikkert, men Johannes han plejer at tage den med hjem, så det tror jeg også, han gør i aften. Og så aftenens sidste A-klassekamp. Mikkel Lund, der møder Tom Drabik fra Slovakiet. Ja, der vil mine penge ligge på Mikkel, fordi han har så mange års erfaring. Lige siden han var en lille dreng på 8, 9, 10 år, så der styrker han sig på. Og nu er det lidt nysgerrig, vi kollegaer faktisk også til daglig, også en skolelærer. Hvordan tager dine elever imod, at du nogle gange kommer med blotte øje og flækker øjne på en? Og det griner de meget af, og det synes de er meget fedt, så det er kun en bonus. Nu ved jeg ikke, hvad underviser en, men jeg er i hvert fald lille flere, tænker, hvis jeg havde det som dig, så ville jeg ikke hoppe og danse med ham. Ej, jeg er idrætslærer og engelsk og dansklærer, så det er sådan, det er, ja. Og Jimmy, et bord med påring her til sidst om Peder. Jamen altså, som vi også snakkede om, jeg synes, at du gjorde det rigtig godt. Altså, det var en super god kamp. Som du selv siger, du er en slow starter. Jeg sagde til Mads, jeg synes, det er fordi, du er ydmyg. Jeg synes, at det er fordi, du læser dine modstandere. Ja. Men det rammer dig lidt nogle gange, men det ser vi i dag med den uafgjort, ikke? Ja, enig. Og her til sidst, Peder, du er 41 år. Hvor længe kan kroppen holde til det her? Det er et godt spørgsmål. Det må vi jo se. Altså, jeg lytter bare efter kroppen, og så må vi se, hvordan det går. Og den har det godt nu? Den har det fint nu. Jeg skal kæmpe igen om 2 uger om bælte i Tyskland. Og med afslutningen her ser vi altså Peder med den grønne tandbeskytter. Og så tak, fordi du havde lyst til at kigge forbi her. Selv tak. Tak for det, Peder.